Inden for økosystemet der findes sådan 2 overbegreber. Det er abiotiske faktorer og det biotiske faktorer. De abiotiske faktorer, det er jord, luft og vandmiljø, og det kaldes det ikke-levende økosystem. Og så har vi de biotiske faktorer, og det er dyr, planter og mennesker, og det kaldes så det levende økosystem. Og her der har vi så en fødekæde, og det er planter, der bliver spist af planteædere, og så er det planteæderne, der så bliver spist af rovdyr. Og så hvor lange de her fødekæder er, det hvad kan man sige, er ikke det samme hele vejen rundt. Nogle fødekæder er længere end andre. Der er nogle rovdyr, måske så bliver spist nogle andre rovdyr. Og man kan så sige, at ja, når de her dyr og planter så dør, så er der de her nedbrydere, som så kan være for eksempel regnorme, bænkebider, mugsvamp eller bakterier. Ja, og de nedbryder de døde planter og dyr. Og, til næringssalte. Ja, som så kommer ud i jorden og bliver optaget igen af planterne. Ja, så man kan ligesom sige, at det går igen. Og derfor der er det meget vigtigt, de her næringssalte. Ja. Du så mega hårdt i posen. Jeg snittede dig. Her der har vi så minimumsloven. Og der skal man forestille sig den her tønde, at vandet i den, det symboliserer plantevæksten. Og for at en plante, den kan blive ved med at vokse, så skal der være nok af alle de begrænsende faktorer. Ja, som også er sådan gødningsstoffer. Og hvis man så rammer, selvom at planten så har sådan alle de andre begrænsende faktorer, så hvis den rammer for eksempel her nitrogen, som mangler noget af, så kan den ikke blive højere, og den kan ikke vokse mere, og så til sidst vil den dø. Medmindre man så tilfører noget mere nitrogen, hvis vi siger, at vi sætter sådan en... Det er ikke nitrogen. Nitrat. Ja. Kan vi ikke starte forfra? Nej, videre. Okay. Og hvis nitrat, nu får vi så dækket nitrat, og så skal man så forestille sig den her tønde, og det er selvfølgelig bare en metafor, ikke? At der bliver så sat et bræde på, så nu har vi nok nitrat. Så kommer vi måske til at mangle noget calcium. Og det der så sker, når vi så ikke har calcium nok, som også er en begrænsende faktorer, jamen så kan stopperen så der. Og hvis man så får tilsat noget mere calcium, så på et eller andet tidspunkt vil den så mangle noget andet, som så er en begrænsende faktor, f.eks. kuldioxid, og så skal man så have sat et bræde på også der, ja. Altså få dækket det. Men sådan i princippet, så hvis man ved, hvad en plante sådan mangler et begrænsende faktorer, og hele tiden tilfører planten det, den mangler, så kan man sådan få en plante til at vokse for evigt og leve for evigt. Ja, og det er altså også der rødderne, det er dem, der er bedst til at optage de her næringssalte. Ja. Så hvis du først sådan kapper rødderne af, så kan man sige, så er levetiden meget begrænset. Men hvis du har de her rødder, så kan du faktisk i princippet få det til at vokse igen og leve meget lang tid. Ja. Ja. Er vi ikke færdige nu så? Jo.